Hej, Daniel fra PureGen her. Endnu en gang for at forkæle jer med lidt nyt på genfronten. Nogle gange så oplever jeg i hvert fald, at der er en gen, der bare skriger til mig, køb mig. Nogle gange kan jeg ikke helt forklare hvorfor, men ofte så lytter jeg og køber det. Og sådan var det faktisk med Andulerman gen, som står foran mig her i to udgaver. Jeg kan ikke helt forklare, hvad det var. Altså, jeg har faktisk købt dem lidt for dyrt, og, men sådan, jeg kunne ikke lade være. Jeg var have dem, der var et eller andet over dem. Nu er jeg spændt på, om det lever op til mine forventninger. Andulerman, det er irsk gen. De laver to forskellige gen. En Irish Maritime Gin, og så laver de en Navy Strength udgave af den, som hedder Armada Strength, Santa Ana Armada Strength. Den skal have sin helt egen udsendelse, den er da rigtig meget fedt at fortælle om. Nu vil jeg bare lige vise den. Men i dag der er det Andulerman Irish Maritime Gin, som det handler om. En gin med hele fem forskellige slags tang i. Det er super, super spændende. Men ja, irsk gin fra Donegal, nærmest nord for Nordirland, faktisk ude ved den vilde Atlanterhavskyst. Bladet er et ægtepar, sådan er der rigtig mange gin-historier, der starter. Men et ægtepar, som har rejst i hele verden, eller arbejdet i hele verden, i spiritusbranchen, Sydøstasien, USA, England. De vender altså tilbage til deres fædrene Irland for at starte deres eget destilleri. Det sted hedder Sliabhliac, eller sådan noget, jeg kan sikkert udtale rigtigt, men irsk gælisk navn. Opkald efter det nærlige, eller et bjerg, der ligger lige i nærheden af destilleriet. Nå, inspirationen til at bruge tang kom ind lige på en god tur langs kysten, hvor de samlede noget tang, som man gør i den her del af Irland. Så tænkte de, det skal vi da bruge til vores gin. Så når det er fuldmåne, og tidevandet har trukket sig tilbage, så går de ud og samler gin, til deres gin. Hele fem forskellige slags tang. Udover tang, så indgår der også fem andre ingredienser i, eller seks andre ingredienser i, men de er hemmelige, så der er så virkelig en tang gin, og der er også derfor en Irish Maritime gin. Og ja, bliver destilleret med masser af håndkraft, 500 liters kobberpotstille, som det så ofte er. Og så holder den 43,2%, der er en halv liter i, koster 2,99, det er jo ikke dyrt, og så synes jeg, det er en super, super flot flaske. Nu er det det med tangen, jeg kan altså ikke huske de fem slags tang, men en af dem hedder på irsk Andulerman, så det er den, der har navngivet ginen, og så er det også en sang, en irsk folkesang, der hedder Andulerman. Nå, der er en tang i, der hedder Sweet Kombu, som man bruger i det japanske køkken. Der er en masse umami-noter i. Så bruger de en, der på dansk hedder, jeg har virkelig måttet researche her, søl, som er en spiselig rødalje. Så er der pebersøl, som smager lidt af peber, så giver en krydersmag. Så er der noget, der hedder sauetang. Det er der sådan, der hedder Andulerman på irsk, som også har sådan lidt salt umami-smag og meget sprødhed. Og så carrageen-tang, en af de mest almindelige former for tang. Det er ved de irske kyster, som er lidt sødelig. Så ideen er altså, at tangen både giver umami, sprødhed, strejf af salt, peberede noter og sødme. Så det er rigtig, rigtig spændt på. Hver flaske, der kan vi se både flaskenummer, batchnummer og hvilken månefase. Det synes jeg er ret fedt, og så har de underskrevet det masterdestilleren her. Så der er lagt noget kærlighed i at få sejlet med voks og et, hvad hedder sådan noget, det kan jeg ikke huske, men altså mange, mange flotte detaljer på flasken. Nå, nu har jeg talt rigtig meget om ginen. Nu kan jeg næsten ikke vente. Nu vil jeg smage på den. Jeg har købt en del af den, så jeg håber, at den er god, men jeg kunne simpelthen ikke, stå for den. Altså. Og irsk gin, jamen, jeg tror faktisk kun, jeg har smagt Boatyard, men det er også rigtig, rigtig, rigtig godt. Så hvorfor ikke prøve noget mere irsk gin? Og den her lakforsegling er hård at kæmpe med. Det lykkes. Dejligt. Det er altså en fin flaske. Hold op. Det er noget af det mest unikke, jeg længe har duftet til. Den er utrolig svær at beskrive. Utrolig kompleks. Der er nogle herbale noter. Der er noget tørhed. Der er noget krød. Altså virkelig sådan krydret tone. Så når man sådan lukker øjnene, så dufter det en lille smule af tørret tang faktisk. De her, nu ved jeg altså ikke, hvad der er de her sorte tangplader til hjemmelavet sushi. Jeg ved ikke, om jeg havde gættet på, at det var en gin. Men lad os smage på den. Hold op. Der sker virkelig, virkelig meget. Det er godt nok en funky, nærmest en mærkelig gin. Det må jeg sige. Der sker alt muligt. Altså, klart bund af enebær. Masser af sådan peberede noter, men det er ikke sådan sort peber, men det er sådan hen af noget peber på den måde. Det prikker faktisk ret meget på tungen. En god fylde, lidt tørhed,
Og der er sådan en streg for salt på en eller anden måde, som på sådan en tør måde. Meget svært at beskrive. Og der er sødme, men den er virkelig kompleks. Den er virkelig, virkelig svær at beskrive. Der sker bare rigtig meget på meget kort tid. Den er fyldig, men også altså en lang eftersmag med altså hvor ene bare de her lidt pebernoter og sådan her streg for salt. Det er virkelig sådan en havgin, men også sprød. Jeg tror, jeg vil prøve at smide en lille smule tonic i, bare lige for at se, hvordan den åbner sig op. Har jeg bare lige en åben Erasmus Bond, deres classic tonic water, bare lige for at se. Og bare lige et par dråber, bare lige fordi. Det åbner endnu mere for den her virkelig mærkelige duft, som er floral, aromatisk og en lille smule havagtig. Og det er virkelig mærkeligt. Jeg vil overhovedet ikke gætte på gin, når jeg dufter den her. Men når så smager på den, så er der jo masser af enebær. Der er, altså det er gin, det er ikke, der er ikke noget der. Virkelig, virkelig mærkelig duft. Jamen altså. Smager fantastisk, men du skal have lyst til, at der er kompleksitet. Og der er masser af smag. Men de pebernoter bliver tonet lidt ned af den her tonic. Og de her umami giver virkelig en lækker fylde, og der er noget sprødhed, og så det her streg for hav. Altså, du skal nok kunne lide tang, eller være sådan frisk på lidt lille snært af hav overhovedet ikke. Vi ikke hænger noget alge eller noget rødende eller sådan noget, men der er sådan en lille smule salt, en lille smule hav. Jeg synes, det er lækkert. Jeg synes, den er godt af. En tonic i, det gør den en lille smule mere balanceret. Og lige mildner den en lille smule, men det er super lækkert. Du skal være klar på, at der sker lidt i dit gin og tonic glas. Ja, den er for sindssyg. Det var fantastisk, men jeg er tilfreds. Jeg elsker gin, der udfordrer, gin, der er komplekse, gin, der vil noget. Og det vil den her virkelig. Og jeg glæder mig endnu mere nu, det at tage fat på deres Santa Ana Armada Strength Gin. Nå, men det var altså Andulemon Irish Maritime Gin. Finder du på Pure Gin til 2,99, og finder du den billigere, så matcher vi altid prisen.